fordi vi fik sent. Trokker mig. Hvad? Ja, no. Hvad er det præcis? Vildfar. Vi fik til Vildfar. Vi måtte under med alle. Ja, fordi vi var givet bagfrit. Det var søvende. Ja, eh. Hav egentlig sejt, ikke? Jeg var glad. Jeg bagde lige så lejende en vildfar under bordet. Ja, det er ikke så meget. Så. Vi har det. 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 Vi